Jeg vil ikke lige prøve at føde ved ham. Hvorfor kommer du for sent? Jeg er sur med, der er du egentlig. Hvad siger han, Peter? Det er jeg sgu da ikke. Du lød sgu da som om, han sagde, at diarré der, hva'? Ja, det er jo tit, at langtidschauffører diarré på grund af de der gullersupper, det der. Så er det vel i orden, han kommer lidt for sent, ikke? Jeg har kræft, om du har haft diarré, siden jeg var 16, mand. Cigaretos. Da, da! Det er sgu da ikke prins. Hvad så? Hvad fanden skal vi med 34.000 kartoner og grønt luk? Der skal da ingen, der ryger med to smøger. For helvede da! Cigarette! Luk røven, mand. Anders, slap nu af! Peter, kan du ikke lide? Nej, mand, hold op med det der, mand. Ej, mand! Hvad laver du? Tak, Hild! Skrotte!